Det at se fjernsyn er noget, de fleste af os tager for givet, ligesom at gå og opleve husene og byen omkring os. Men den oplevelse kan både blinde og svagseende også have. I dag har jeg tænkt mig at tage på en byvandring med turistchef Lars Nielsen og en håndfuld meget byinteresserede blinde og svagseende. Et af de obligatoriske stop er Christian den 7. på torvet, og historien om, hvordan byen samlede ind i 20 år for at få råd til ham. Og så alligevel slap billigere. Og så var der en statue bestilt til Odense, som Odense af en eller anden grund ikke skulle have alligevel. Om de ikke havde penge nok eller hvad, det ved I ikke. Men den statue kom så til Køge, og så fik vi den for en mindre pris, fordi nu havde han jo den til års sted. Så kom den her til Køge, og det er den, der står her nu. Så kom lidt tættere på og lige få en fornemmelse af, hvad det er. Den har jo lige været nede, den her søjle, fordi den var ved at brænde sammen. Kan du mærke skiltet? Og så tog man den ned for at reparere den. Selve statuen var fin nok. Der var ikke noget i vejen, men søjlen eller soklen her var ved at falde sammen. Er det så anderledes at være guide for blinde eller svagtseende? Jamen, historien er jo den samme. Altså, historien er spændende, og det vi kan fortælle om vores by, det synes de allerfleste er spændende. Men det, jeg så også synes, vi kan give her, det er sådan fornemmelsen mærke på det. Hvis I går op på trinet her, så tror jeg, I kan nå at mærke det, vi kalder køgeknægtene. Fordi vi har en tradition i Køge for, at det, der hedder køgeknægte, som er med til at bære etageadskillelsen, det er sådan en vægtfordeling, de er udskåret og smykket ud med malerier og ting. Så her er det kun udskæringer, de er brune, men der er altså skåret fine mønstre i dem. Hvordan føles et bindingsværk? Hvis man aldrig har set et bindingsværkshus, så kan jeg jo fortælle nok så meget, at det er mursten i nogle felter, og så er der træ imellem. Men hvis man kan mærke det med sine fingre, ja, så kan man jo mærke forskellen på teksturen, og så kan man på den måde måske få et indtryk. Og det de siger, det er, at det giver billeder i hovedet på dem, hvad det så end betyder. Det kan jeg ikke forestille mig. Men de får en fornemmelse af, hvordan det er ved at mærke på tingene. Deres fødder, de mærker med fødderne også. Går fra den ene underlag til det andet. Ændrer sig pludselig. Lyden, det er, at vi går ind i en port, og så lyder tingene på en anden måde. Så kan man nok så meget forklare, hvad en port er, men pludselig kan de altså mærke, at det er en fortættet lyd, der er i forhold til, når vi går ud på torvet. Nu kunne I høre, at vi var igennem en port. Ja. Kan I høre på lyden, at vi gik igennem en port ind til C.F. Petersens gård, som vi kalder det, og så bliver lyden pludselig en helt anden. Og nu kommer vi ud i et rum, som er en gård, og her er der højt til loftet, hvad jeg vil sige. Jeg skal øvrigt fortælle jer engang, vi lavede jo på en køndelmisse aften, da vi skulle prøve det, der lavede vi sådan en tur for folk, der skulle have bind for øjnene, fordi de skulle prøve at være ikke kunne se. Og ved I, hvad de gjorde? De gik og dukkede sig. De var simpelthen bange for at støde hovedet mod, og sige, der er altså ret højt til loftet herinde så i byen. Ikke? Men det tror jeg, at hvis man ikke kan se, så dukker man sig, fordi man er bange for at støde panden mod noget. Byvandringen gik også til Køge Å, hvor blandt andet historien om Blegdammen blev fortalt. Nemlig stedet lidt uden for byen, hvor stof og klæder blev bleget i gamle dage. Dagens tur sluttede i Jernstøbergården, hvor Legetøjsmuseet i dagens anledning lod gæsterne mærke det udstillede i hænderne. Han har lavet det en and på hjul, hvor når den kører, så klapper det af næbet. Og den er cirka fra midt i 30'erne, og det er noget af det første, han har lavet. Den and var så stor en succes, så han faktisk lavede den i 25 år. Hvordan har det været at være på sådan en byvandring for svagseende? Jamen det er jo utrolig interessant at få historien med. Altså mange af tingene går vi forbi, og så er det jo pragtfuldt at have så god en fortæller. Så det er ikke noget med, at man kan sige, at man skal kunne se for at gå på opdagelse i Køge? Nej. Det, jeg får noget ud af i dag, det er jo det, jeg hører. Og så er det jo ret at få historien med. Men vi går faktisk nogle andre ture, som vi kalder serviceture. Fordi der kommer hele tiden nye butikker i byen her. Så derfor så har vi en tur her om ikke så længe, hvor vi går en tur, hvor vi går rundt og fortæller om, hvad der er sket sådan i byudviklingen med nye butikker. Hvis man ikke kan se dem, så opdager man jo ikke nødvendigvis, de er der. Så der er sådan noget service der, at blive klar over, at nu ligger der sådan en butik her, den handler med det og det og det. Og sådan nogle ting har vi altså også gjort i forlængelse af de her historiske ture.